Oh my God. Oh my.
誰や。おお前。やつねえ、くそ。そしきん誰や。おいわら、きんきや。あったやけえ、どうしてる。僕、チーですね。やっと、ビーラゴール。おお、ビーファイアル。ビーファイアル。やっと、ビーラゴール。やべ。今还是用十美，用十美，用十美，好美，好美。嗯 ，Yeah， 就差点 cap 他了。Scraper cap。Jeg vil faktisk gerne lige sagt, for der kommer en eller anden kæmpe hjem lidt og dræber mig. Det ved jeg, at jeg gør. Altså, jeg kender det her spil her, det ved jeg, at jeg gør. Kom nu, kom nu. Ej, kom nu. Ej, kom nu. Kom nu. Det var jo lucky. Da. Okay. Okay, de der tre der, de kan ikke flække hinanden. Okay, jeg er på 7. og 9. nu. What? Okay. Okay, han... Ja, det var engang ham der, jeg gik efter. Okay, ham der, jeg går væk fra ham. Eller han er faktisk lige lille. Så det gør jeg ikke noget, jeg ikke gider at dræbe ham, fordi jeg ikke engang får noget af det næste. Det der, det er luft. Kan du? Nej! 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 Jeg tænker, vi slutter videoen af. Husk at like og...